Godt. Det er svært at kontakte hende. Skal vi så på skiltet også? Nå, med Rune Bjørn her. Ja. Skal det ikke noget ved? Nej, gør det vel ikke. Vi kører der. Ja, det er fint nok. Så lige kører flere af de går forbi dernede. Bare lige 3 meter frem. Okay, og stop der. Se banken til. Nej, det kan jeg godt. Ja, nu bliver du om.